Hallo, hallo alle sammen. Hallo. Nyder I det? Ja. Det var godt. Og velkommen her til Tiøren. Det er jo så et nyt startsted, vi har i år, og det er vi sådan set ikke så kede af. Det er jo dejligt herude på Amager. Men nu vil Pernille Urbrandt lige varme jer lidt op, sådan så I ikke får skader. Det går jo ikke vel. Så Pernille, hun kommer nu og laver lidt opvarmning. Du skal heroppe og stå foran scenen. Det viser det. Vi har det. Er det ikke rigtigt? Så dejligt. Jeg tænker, at vi skal nu lave lidt opvarmning til det her skønne band, vi har taget med i dagens anledning, som har hjulpet os med at sørge for, at solen den skinner. Og Christina, vil du introducere? Ja, vi er en gruppe, der normalt også har nogle dansere, men vi har ikke taget dem med i dag. Vi hedder Andandolé, og det betyder at gå sammen på Wolof, og det er det sprog, de taler i Senegal. Så blev I så kloge. Jeg foreslår jer, der har lyst til at være med. Kom ind her foran. Ja, I kan også bare blive stående samme sted, men I kan jo egentlig godt se mig alle steder fra. Godt. Og vi vil godt heroppe fra scenen af sige tusind tak, fordi I deltager, og for alle dem, der lige er kommet til i sidste øjeblik på grund af det dejlige vejr. Tusind tak for det. Vi glæder os til at gå sammen med jer 7 eller 12 kilometer. Jeg tænker, jeg var ude omkring søerne i dag. Det er jo længere end hele vejen rundt om søerne. Det er jo faktisk rigtig langt, vi skal gå. Er I klar?